kulturarv betyder selvfølgelig enormt. Og det er nemlig det der med, at jeg beundrer meget kunstnere med, kan man sige, med deres færdigheder. Og det der med, at det giver os chancen for, det skaber fortælling. Og det her fortællinger, det lever jo i evighed. Mit navn er Claude, og jeg er en af de 63, som har valgt nogle værker. Når man kigger på værker fortæller jo en del, kan man sige, altså indeholder sådan forskellige fortællinger. Dels fortæller om det samfund, som kunstnere lever i, især når det tager udgangspunkt i 1900. Sammenlignet med, hvordan samfund er bygget op i dag. Og det, jeg kunne godt lide ved værker, det var det der med, at der er nogle ting, som så kunstnere fremhæver. Og det er blandt andet i forhold til, at det der med at tage udgangspunkt i det virkelige liv, og det tid, som man nu lever i, og her og nu. Der er nogle vidne, jeg får fra værken, som jeg ikke har læst i bøger. Jo, jeg har selvfølgelig hørt om kunsten, men jeg har ikke haft mulighed for ligesom kunne nærstudere de værker. Så det kan man sige, jeg kan sige, det er derfor, jeg valgte, fordi det havde en særlig betydning for mig. Men det er også, når man kigger på især, hvordan folk er påklædt i dag, sammenlignet med, hvordan det har virker, den her portræt, hvordan kvinder er portrætteret. Og så siger man en kan man sige, kontrast af nuværende påklædningsmåde, men også arbejdsmåde. Og det er så det, der fanger lige min opmærksomhed. Og netop det der med at sige, okay, når jeg med det er sådan folk er levet i 1900-tallet, og det er sådan folk er arbejdet, så det er sådan kulturelt mæssigt, det pludselig fanger lige i øjeblikket. Kulturarv, det er en vigtig ting, det er selvfølgelig også noget, som så alle sammen kan deles om, og derfor er det også vigtigt, man kan sige, det er noget, man skal, og det skal plejes, det skal vedligeholdes, det er noget, der skal kunne leve videre i de næste flere hundrede år, 1000 år, fordi det er det, der gør, at vi i dag er i besiddelse med så mange vidne, og det er nemlig det der med, det er noget kultur, det er noget, der bliver arvet, det er noget, der lever gennem tiden.